Rasmus, vi rykker til spilforslagene, og der får du ordet, fordi du vil snakke om Alloa Athletic, Dundee United, Scotland Championship, fredag kl. 20.05 møder de hinanden. Og det er Alloa Athletic plus halvanden i sin handicap til odds, 1.78 hos onside betting lød på, spilbar ned til 1.70. Ja, det er jo Alloa, vi har haft fat i før med hjemmebane mod Partick Thistle, et hold, som bliver vurderet som rækkens klart dårligste hold. Det kan man måske have ret i, men det synes jeg ikke, de er efter. De kom ind i den her gode periode, som startede efter Partick Thistle, og siden har de faktisk ikke tabt en kamp i ligaen. Og har præsteret udmærket og kæmper. Nu har de kun et point op til Queen of South, hvor de imod, da de spillede mod Partick Thistle, der lå de altså sidst i rækken. Og så har vi det her Dundee United-hold, som fører rækken med ja, rigtig mange point og har scoret 49 mål, klart mest af alle. Det virker helt skørt at skulle anbefale imod sådan et hold, som alt andet lige minder om Celtic fra den bedste række. Men det gør vi altså. De er inde i en periode, hvor der har været mange kampe. De har haft koppen, de har haft nogle ligakampe oven i hinanden, og de kommer altså med fire sejre, eller fire kampe uden sejre. Og så der har været så meget snak om i Dundee, at ja, det er på grund af trætte spillere, det er på grund af skader og det ene og det andet. Det er meget muligt. Nu har de også fået en længere pause. Men det ligner altså bare ikke, at de kommer bedre ud for den her pause, for hvis vi prøver at kigge på Team News, så har de mistet deres faste tier, Nick Clark. Han står for 7 mål og 4 assist, og han er skadet resten af sæsonen. Den faste midt, Sam Stanton, han er solgt til USA. Reserven til Nick Clark, Osman Sau, han udgik i seneste kamp. Og så er to faste kanter, de er altså tvivlsomme op til det her opgør. Så de er voldsomt svækket offensivt. Så har man stadig ham her, Shackland, som har scoret 23 mål, og det er helt vanvittigt. Han var rykket væk til, jeg ved ikke hvor mange klubber i det her transfervindue, og hvis man prøver at kigge på expected goals, så ligger han helt ned på 12. Jeg ved ikke, hvordan han formår at hamre så mange mål ind, men han er altså bare skarp. Championships-messy. Ja, på en eller anden måde, men der er så også et eller andet nu, det er bare et hunch, men han kan simpelthen ikke fortsætte med at score på så mange tilfældige chancer. Det virker helt vanvittigt. Og så hvis vi også tager fat i det her, altså det er på hjemmebane, Dundee har tiltrukket sig den her vanvittige målscore. I modsætning til mange af de andre championship-hold, som ligger på de her 2-5.000 tilskuerpladser, så har vi altså et stadion, der har plads til 14.000 og er klart værdigt premiership i den skotske række. Og når de så tager en tur til Alloa, hvor der er plads til beskedende 3.000, så på Recreation Park, der spiller de på kunstgræs. Og det er altså ikke et sted, Dundee har det særligt sjovt. Hvis vi prøver at kigge på de seneste par kampe, de har været på besøg, så har Alloa vundet de to seneste hjemmeopgør. Og hvis man prøver at kigge på de kampe, de har mødt dem i år, så har de ikke dækket handicappet den eneste gang mod Alloa. Så når man kommer som et Dundee United-hold fra naturgræs, skal over og spille mod Alloa på kunstgræs, ikke særlig fedt vejr, ikke et specielt fedt stadion. Hvordan motiverer man sig til sådan her opgør, som man ved, ja, vi skal gå efter det ene point, men vi har ikke vi har ikke hjemmebanen i ryggen til at bakke os op om og bare køre dem midt over. Og så er det også et Alloa-hold, der får deres største profil, Alan Troughton, tilbage fra skade. Han gjorde comeback i sidste kamp, fik små 29 minutter og kom til et par afslutninger. Deres målmand, McDonald, som har stået fast hele sæsonen, han er desværre skadet ud resten af sæsonen. Så har de så lejet en 19-årig gut fra Rangers, som jeg lige så stå mod Inverness, hvor Alloa fik 1-1, og han gjorde det ganske udmærket. Ikke så stor, men god på stregen og reaktionsstærk. Så at de max må tabe med et mål, det ser jeg som et rigtig fint spot, også fordi Alloa er inde i den her steam. 1-1 ud mod Inverness, 2-3 ud mod Queen of South, og så den her 2-0 over Arbroath, og så er vi tilbage til Partick Thistle, hvor de spiller 1-1. Det er et hold, der er fundet tilbage til, hvordan man vinder kampe, hvordan man lukker ned for modstanderen, og hvordan man får point på kontoen. Altså, det er ikke et hold, der bare falder sammen, som man har set tidligere på sæsonen. Så 1.78 på, at de max taber med et mål på hjemmebane på kunstgræsser. Det synes jeg er rigtig fint betalt. Og har ned til, ja, til 1.70, også fordi at jeg vil helst ikke ned i de her 1.60'ere, som gør, at man egentlig burde skifte linje og køre tættere på det, vi kalder even money. Så jeg holder den ned til 1.70 som en smertegræns. Så bonusinfo kan man sige, at Alloa er jo et af to hold i rækken, der spiller på kunstgræs. Det andet er Queen of the South, der ligger et enkelt point over Alloa i tabellen. Dem har Dundee med to gange i sæsonen vundet med en enkelt pind her i starten af januar. Men så har man altså også været på besøg og tabt med 0-4 i slutningen af oktober. Så alt andet lige, det her kunstgræsargument. Når der er en ting af nogle af de lavere rækker i Skotland, det er utrolig hyppigt brugt, det her med, at man rent faktisk bruger kunstgræs, som man kan spille hen over den hårde december- og januarperiode.
Men når man kun har tre hold i rækken, eller to hold i rækken og spiller på kunst, så er det bare en større omvæltning at komme dertil som naturgræshold. Og når Dundee ikke har hvad kan man sige, dækket det her spread plus halvanden, minus halvanden, den eneste gang i sæsonen, så er det altid en god indikator at se, når man, der er der måske en grund til, og det kunne være kunstgræs. Yes. Den er i bogen. Aloha plus halvanden i sin handicap til 1,78. Onside betting ned til 1,70.